We're just about getting ready to go out into the freezing cold. Everybody got geared up, packed in. Hopefully we can keep warm. We have to do the two last passes today, so that will be very, very nice. And we hope that it will be a little warmer on the other side of the two passes. And we hope we will get somewhere to sleep where the stupid dogs don't bark like they did last night. Og et sted med et bedre toilet, hvor de kommer rendende udstand. De skulle ligesom ind. Vi cyklede de første 3 kilometer i dag. Og det er bare en kold start. Der er -5 i skyggen, helt sikkert. Og nu har vi lige fundet et sted, hvor der er sol, og vi lige sidder og varmer op. Tager hænderne ud af handskerne, simpelthen for at få varmen i fingrene. For det er... Jamen, det er fuldstændig galimatias, det her. Tara, hun kommer lige hernede. Hun var simpelthen nødt til at stoppe for inden, fordi hun kunne ikke bevæge fingrene eller noget. Og vi startede opkørselen til anden sidste pas. Og håbentlig opkørselen til snart noget varmere vejr, for det har været bidende koldt de sidste dage. Ikke sådan, vi har haft lyst til at filme en hel masse og tage bælter. Men lidt har der været tid til undervejs. Vi har 13 km foran os, som går opad. Vi har kørt et par kilometer. Hvis jeg lige kan sige noget. Og man kan se over på skråningen over. Ja, det er bare mine hostelunger. Mine rygelunger. Den vej op her skal vi. 11 km har vi nu. Det er en flot udsigt, vi har herfra. Man kan ligesom se ned i dalen en anden vej, der går imod det. Det må være det østlige Tibet, faktisk. Vi er ikke færdige med de sneklædte bjerge endnu, og vi er heller ikke færdige med at klatre endnu. Anden sidste pas. Aluna. Åh, mand. Glæder mig fandme til at komme ned i varmen. Så har vi 20 km pas endnu. Åh, det bliver fedt. Og få det overstået også. Ej, mand. Her er Aluna. Ej, det er ikke lige alt for godt humør. Solcreme. Det er nødvendigt at besøge af nogle får heroppe på passet, mens jeg lige er ved at proviantere med noget mad. Det er forhyrten, der er lige der.